deroppe. Den er der 100. Prøv nu at komme og se. Okay. Det er kraftedeme nu, det der. Er vi enige? Nej, Det er flot. Det er rigtig flot, det der. Det er næsten engle. det ligner en engel. Ja. Det kan være, den ikke kan finde mig. Ja, her. Ja. Hvor er det flot. Så gik det opfyldelse alligevel, hva'? Jeg har ikke set nogen uge. Ja, det er det. Det er sgu da ikke en UFO. Det er det, hvad så? Det er en satellit. Ej, på den magle, mand. Prøv at se der, hvor den stråler. Det er USA, der kører det hårde skyts frem nu. Det er stjernekrigsvåben, det bliver lige stille over her. Så tager de Grønland Jeg tror nu. helt godt. Jo, jo. Det er Grønland, de går efter. Jeg ved ikke, om jeg har det. Nu flytter den sig. Kan du se? Ja, det kan jeg så godt se. Så er det et S, eller hvad, der er inde i midten der. Jeg ved ikke, den drejer rundt som en spiral. Hvad, du siger, det er en satellit, det der? Nej, det er ikke nogen satellit. Ved du hvad det er? Det er en af de der højt gående observationsfly. Prøv at se, hvor den stiger. Ja, ja. Det er da vildt. Der er en forklaring på det. Hvad for noget? Der er en forklaring. Må jeg høre? At det er sådan en overvågningsfly, der flyver de der. Okay. Er det 15 kilometer, de går op? Nej. 10 kilometer, det er jo almindelig erhvervsflyvning, hvad vil jeg sige. Ikke? Mand. Og nu er den ude, hvor det er en stjerne, ikke? Så også derfor, det går så langsomt deroppe, at går det jo hurtigt. Jamen, jeg har den stadig her. Prøv at se. Kan du se den? Ja, Okay. jeg kan godt se den. Okay. Stadigvæk ikke. Tak.